Hej og velkommen til Dansk Fitness Skive. Mit navn er Bo, og jeg er centerleder her i Dansk Fitness Skive. I dag skal vi snakke lidt omkring træningsintensitet. Får man nok ud af sin træning, eller er man gået i stå? Så hvis I følger med mig her, så skal vi ned og prøve at træne lidt. Det jeg vil vise jer her, det er to kombinerede tricepsøvelser. Den ene er triceps pushdown med reb, og den anden er skull crusher. To superøvelser til at træne din triceps, også kaldet mormorarme. Og vi kommer til at køre dem lige i forlængelse af hinanden, det kaldes så supersætte. Så kommer vi til at køre til failure, det vil sige at vi kører til total udmattelse af musklen. Og så kommer vi til at lave dropset, det vil sige at når du har kørt musklen helt træt, så dropper du vægten, og så kører du den helt træt igen. Og bagefter kombinerer du den altså med skull crusher, som vi har her ved siden af. Starter med en rebøvelse, triceps pushdown. Sørg for at køre øvelsen stille og roligt. Ha' kontrol over øvelsen hele tiden. Og nu antager vi, at jeg er ved at nå til failure. Jeg kan ikke tage flere selv. Så dropper jeg vægten, og så kører jeg igen til failure. Når jeg ikke kan tage flere her, får lige den sidste kniven op, så kombinerer jeg det med en anden øvelse. Og der er ingen pause, jeg går direkte fra en øvelse til den næste. Og her kører jeg igen til failure. Der er ikke nogen grund til at gemme noget. Musklen skal presses til det yderste. Og nu antager vi, at jeg ikke kan tage flere, og så er sættet slut. Det var 3 forskellige træningsprincipper. Den ene er at køre til failure, køre til musklen er udmattet, lav dropset, drop vægten, kør til failure igen. Supersæt øvelsen med en anden øvelse, gerne i samme muskelgruppe, og igen køre til failure. Grunden til, at jeg gerne vil snakke træningsintensitet med jer, det er, at min erfaring siger mig, at rigtig mange medlemmer træner godt nok det, som deres fitnessinstruktør har sagt til dem, det vil sige 3 sæt med 12 gentagelser hver. Men spørgsmålet er bare, om det er nok. Hvis man går og tror, at det er nok bare at tage de 12 gentagelser, og så får man de resultater, man gerne vil have, så er man ikke helt rigtig på den. Hvis man nu antager, at man tager de 12 gentagelser, men hvis man havde en ved siden af, der stod presset en, så kunne man måske tage 15 gentagelser. Inden for fitnessverdenen siger man altid, at det er de sidste gentagelser, der betyder noget. Det er altid det sidste, der gør forskellen. Så en gang imellem, så skal du prøve at køre til failure. Det vil sige, at lad være med at koncentrere dig om at tælle. Selv du når til 12, som din instruktør har sagt, så prøv at fortsætte. Det kan være, at du får 15, 16 eller 17 gentagelser. Så er det på tide at sætte vægten lidt op. Men lad være med at lade det begrænse af de her 12 gentagelser. Så prøv at køre til failure, total udmattelse af musklen, og se om du ikke får lidt større resultater ud af det. Så er det et andet træningsprincip, det er at droppe vægten. Når du har kørt dig helt træt i en vægt, så drop vægten lidt, og så prøv at køre til helt udmattelse igen. En anden ting, det er supersætte. I så jeg koblede 2 øvelser sammen. Den ene var triceps pushdown med reb, og den anden det var skull crusher. Det er 2 øvelser inden for samme muskel, og det er rigtig godt til at køre musklen træt. Så hvis du synes, du kører lidt død i det, og ikke får de resultater, du gerne vil have, så prøv at øge intensiteten. Det er højst sandsynligt ikke øvelserne, der er noget galt med, men du tager bare ikke nok af dem. Du skal simpelthen presse din krop. Hvis ikke du udfordrer dine muskler, så har de ikke nogen grund til at blive stærkere. Så god træning, og vi ses en anden gang. Hej.